ting er en plan nu. Så det er derfor de brandvarme. Ja, det er derfor de brandvarme. Det betyder lockdown nu. De får unge til at brænde sig. De snakker, fuck dem. Følelsen, det er la-la-la. Min mål, de prøver at stoppe dem. De kan døbe dem, la-la-la. Lockdown nu. De får unge til at brænde sig. De snakker, fuck dem.